Og velkommen til. Det kan godt være, at jeg lød lidt deprimeret, men det er fordi, jeg er lige ved at spille Cæsar Stefan 4. Og klarede jeg den? Nej, det gjorde jeg ikke. Både fordi det blev pissesvært til sidst, og også fordi, at i første gang i hvert fald en måned, to måneder, der oplevede jeg den der bug med, at der lige pludselig kunne være en time tilbage. Den har jeg ikke prøvet, jeg ved ikke hvor længe. Så, det var forfærdeligt. Jeg tænkte både til stressen, fordi at den kunne jeg se, at nu er jeg klar tilbage. Men ja, jeg var kommet forbi en masse svære levels, da den kom. Så jeg tænkte, nu bruger jeg en time mere, og så må jeg se, hvor langt jeg kan komme. Så det får I nogle clips af her. Spoiler alert. Jeg bliver rigtig frustreret i det her game mode. Eller game mode i det her map her. Det er helt vildt. Ja. Men jeg tænkte, mappet var lige kommet ud, da jeg så var til at spille det der, havde været ude i 40 minutter eller sådan noget. Så jeg tænkte, jeg skulle prøve det. Men i hvert fald, hvis I kunne lide den her video, jeg vil sige, at du ikke set den endnu, men uanset hvad, man kan lige bruge koden kønne i item shop i hvert fald. Så er det dejligt. Og så også gerne subscribe og like. Og sådan en ting mere, det er, at når I ser den her video, så vil det første afsnit af Pondus plus plus sæson 2 være koblet ud på min second kanal. Så hvis du er interesseret i at se det, så gå lige ind og se det. Jeg har et link nede i beskrivelsen. Dagen, jeg har ventet på længe. Jeg skal lige have minimappet af, kan jeg se allerede nu. Cæsar Stefan 4. Jeg har fundet et league af den. En af leaget den. Så det ting, har jeg tænkt mig at spille. Så nu må vi se, hvad vi skal her. Skal vi have noget, eller er der også trap her? Der er også traps. Eller tænker også, at lade på åbentligt. Men vi skal prøve det. Okay. Er det sådan en usynlig vej eller sådan her? Sådan. Og... her. Yes. Trap her under. Hvorfor er den så stor? Okay, hvad skal man så her? Shadow derover. Shit. Eller hvad? Det er ikke så galt. Wait, what? Hvad skete der? Okay, det var... okay. Okay. Level 2. Jetpack. Altså, trap, man skal undvige. Ja. Åh, det larmer det her. Oh fuck. Gør lige sådan her. Ah, ej, det var dårligt. Det var... sådan. Ja. Og... nej vel. Oh my god. Lavet toast. Oh shit. Okay. Og man skal sikkert beholde speed. Jeg lavede toast, og faktisk gør det. Så jeg ikke bliver... ja. Bliver alt for sulten. Eller... ja. Så nu tager jeg lige lidt toast. For meget fart på måske. Og jeg stopper lidt for meget op. I'm out. Okay, det er fint. Okay. Tror jeg. Traps. Nej. Åh, nej. Okay, pyha. Okay, det... åh, fuck. Det er jo det, jeg har regnet med. Godt nok var det først efter checkpointet, så det er fint. Okay, så her skal man... ikke sådan. Skal man ease på her, tror vi? Ja, det tror jeg, man skal. Wait, what? Jeg forstår ingenting af det der. Og lige stille roligt her, og så... wow. Det bliver en lang dag, det her. Aften. Nat. Ding. Ja. What? Sådan. Hey, fuck. Oh my god. Yeet. Okay, det tror jeg ikke, det er meningen, det her. Ja, yes. Spil. Okay. Yes. Yes, okay. Så kan vi ligesom lige gå stille og roligt den her gang. Hey! Og derovre. Sådan der. Okay, så er det impuls. Det er lidt med mig, plejer det at være. Kan man deroppe, eller hvad? Eller det hjørne der, måske. Man skal sikkert bare... kan man se sådan... kan den ikke længere ind der? Den gør der. Jo. Hvad der? Men man skal derovre. Hvad ud fra? Jeg skal lige have flere mere, tror jeg. Just in case. Hvad? Jeg lige se.
Okay, hvad sker der her? Er der noget her, eller bokker det bare? Jeg kan ikke se, at der er noget her. Men der skal man så impulse op her. Der er også noget derop. Hey, hvad var det, jeg så der? This is really... okay, kom man fortsat den her over, eller hvad? Skal vi lige tjekke? Wait, er der ikke noget? Okay. Jeg vidste. Var det den rigtige? Det var den rigtige. Okay. Oh shit. Okay. Come on. Fuck. Jeg står ikke døde. Det er altid noget. Og nu er jeg færdig med min toast, så tror jeg, at jeg kan koncentrere mig lidt bedre, når jeg skal til at spise det. Nej. Det er svært. Okay. Skal jeg pikke dem her? Okay, skal man heroppe gå ud her? Her. Og dernede. Har jeg lige nogle ekstra impulser, så skal man godt lige tjekke. Okay, man kan godt gå derop. Og... Nej! Wait, what? Nej. Så nu prøver vi lige at sådan her. Jeg ved ikke, om det er nok ikke meningen, det her, men altså. Fuck. Dang it! Sådan der. Kæmpe heks. Og heroppe. Så gør vi det, vi lige gør sådan her. Der. Og så impulser vi os her. Sådan der. Og... Ikke igennem den. Op, eller hvad? Der. Yes, okay. Hvad er der her? Traps under? Nej. Noget mener jeg. Job fatigue. Fedt. Sådan der. Nej. Den er vi lige der. Sådan der, så får man lidt mere fart på, føler jeg. Nej. Okay, ikke sådan. Oh my god. Speedy. Nej, jeg skal måske hoppe lige der. Det er små svært. Uiha, sådan der. Wait, what? Okay, så man skal... Nu tjekker jeg bare lidt, der er sikkert trap hernede, ikke? Jeg tjekker. Jo. Okay, det er godt, jeg så det træ der. Det var helt tilfældigt. Jeg skulle lige se op og ned. Okay, godt det ikke gjorde. Okay, så er der... fuck. Dem kan jeg godt lide dem her. Okay, det her, det ser nærmest umuligt ud. Nu laver jeg også lige den her. Sådan. Okay, jeg ser det ud, hvis der kan den nemmere.
Nogle gange ved jeg ikke, om man har dobbelthumpet. Hvad fanden snakker jeg om? Dobbeltjumpet, eller ej? Der kunne jeg ikke... Oh my god. Yes! Oh my... Nu kan det give virkelig ingen mening, det her. Hvad sker der? Ja, der bliver nok kort en del i det her. Det er bare en fornemmelse. Okay, det må man ikke. Oh my god. This is really stupid. Tonton var den engang. Ikke der. Nej. Nej. Hvorfor går... Okay, hvorfor er den til at gøre det der? Det forstår jeg så ikke. Wow. Nej. Kom jeg da slinger igen. Oh my god, oh my god, oh my god. Det var så langt. Fuck, det er svært, mand. Nu laver den det der igen. Bare den ikke laver det på den allersidste, så bliver jeg fandme sur. Den er nemlig selv fuck op på den allersidste, så bliver jeg også sur. Men det er ikke så meget, som hvis den bugger. Det er løgn. Hvorfor kommer den her bug lige pludselig nu? Okay, så hvis jeg ikke... Altså, så må jeg tage så lang tid over på en time. Jeg gider ikke til at komme hertil igen, for det er faktisk okay svært. Den bug tror jeg ikke, der findes mere. Det er godt nummer. Det er første gang i flere måneder, jeg oplever den. Og så begynder solen jo også at komme, så jeg har ikke engang en time. Kom så langt jeg kommer, og så må jeg da forhåbentlig komme forbi det her i løbet af en time. Det kan man da håbe på. Nej. Det her hop, det var så svært at kontrollere, for så flyver man bare så meget højt op. Oh my god, det er frustrerende. Nej. Kunne du godt bare lade fucking være med at fuck sådan din... Oh my god. Mm. Til at smadre et eller andet. Fucking yes! Oh my god. Oh my god. Hvad skal jeg så? Det ved alle sammen, solen den kommer lige med. Det er tilt. Oh, wait, var det det? Wait, what? Okay, det ikke... Nå, oh, der, okay. Vent, hvad?
Hvordan fanden skal man kunne importere der? What? Kan man dobbelt? Nej, what? Hvor er det godt, man kan lave den der? Ja, okay. Man skal lave sådan en perfekt impuls, hvor man skal hoppe præcis øjeblik og sådan ting. Det er virkelig marginaler, der adskiller det her. Om man kan, om det er lykkedes eller ej. Det er overhovedet sådan. Det der også, det skal man også lave på samme måde. Fuck. Sådan der. Så kan man sikkert lave det igen her. Oj, men det skal være præcis. Som i virkelig, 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 virkelig præcis. Holy shit. Gør man igen. Det er fandme svært. Jeg troede sidste level var svært. Okay. Well, I was wrong. Jeg tror ikke, jeg når at klare det her. 40 minutter. Nej. Ush. Nej. Lad os komme højere op. Altså, det er mit impulsgranater. Ja, impuls. Hop her, sådan de er så utroligt svære. Det er fordi man skal være så ufattelig præcis. Oh. This is not what you wanna see when you are on a time schedule. Kom min søster lige ind. Jeg skulle hjælpe med at fjerne en edderkop. Det må nogen være bange for. Det er nok mange der, det er også svært nok. Så der lige et par minutter med det. 35 minutter tilbage. Shit. Jeg har virkelig lyst til bare at snude mig over gennem det her level. Hvis jeg kommer derop og failer et i andre hop, så har jeg klaret nok, føler jeg. Wait, what? Okay. Fuck it. Hvis jeg kan bruge den her, kan jeg det? Jeg ved ikke, om jeg kan bruge den noget. Det kan jeg ikke. Jeg troede lige, jeg var... Så er det lige meget umiddelbart. Dang it. Så kan det være fuldstændig lige meget. Så er jeg jo nok stuck her de sidste 32 minutter. Som en gang, det bliver mindre end det, fordi stormen kommer til at nærme sig. Men sådan er det. Jeg må tage hvad jeg kan nå, og så jeg kommer også til at prøve det med på den anden gang. Det bliver nok ikke mens jeg recorder dog, men... Oh my god. Det er virkelig lang tid siden jeg har været så tiltet med. Både fordi det er voldsvært, men den der zone jeg bare ved der kommer snart. Jeg stresser mig. Det er simpelthen irriterende. Oh fuck. Nej, jeg tænkte jeg ville lige øve hoppet. Nå. Dang it. Jeg vil gøre hvad jeg kan for at få det her ud til den første. Men jeg kan ikke love det. Om jeg har tiden. Ellers så kommer det dagen efter. Jeg er ikke engang tæt på. Oh shit. Ej, der er en trap jeg skal bait der også. Fuck mig. Det gik så godt. Jeg fik der baitet trappen somehow. Jeg ved ikke hvordan jeg gjorde det. Fucking L. Jeg tror ikke jeg kommer. Oh my god. Ej, det er forfærdeligt. Oh shit. Fuck my...
Ej, det er forfærdeligt. Det er også så tæt på. Oh my god. Den kan jeg ikke komme til at bait den trap der. Jeg tror ikke, jeg kommer længe. Altså, jeg tror, det der, det var det bedste forsøg, jeg har. 25 minutter tilbage. Tick-tock, tick-tock, tick-tock. Oh my god. To første gange, der land, der pick a bait trappen. Næste tre gange, der er ikke. Der er bare død. Oh my god, oh my god, oh my god. 23 minutter. Jeg bliver hoppe igen. Oh my god. Der var engang en dreng, som hed Kønne. Han ville gerne spille det floren. Men han var fucket op, og så kunne han ikke nå at færdiggøre det lort her. Det hele startede godt, men så gik det ned ad bakke. Han døde bare igen og igen. Han kastede med en impuls. Det er ikke så godt, og så sagde det bare. Og hvis I ikke allerede er klar over det, så er jeg faktisk sådan okay pænt tiltet her med det her. Det er rigtig lang tid siden, jeg har været så tiltet her på den map. 7 minutter tilbage. Lev mens du gør det. Elsk mens du tør det. 7 minutter tilbage. Hvad jeg vil gøre, hvis jeg får vide, at der kun var 7 minutter tilbage. Hvad jeg vil gøre? Nej, det ved jeg ikke. Græd. Det er jeg næsten noget i gang med. Oh my god. Er klar? Nu har vi den. Nej. Nope, nix, nej. Det bliver ikke i dag. Oh my god. Nej. Nej. Nej, ikke gør det. Ikke gør det. Nej. Nej, ikke gør det. Nej. Nej, ikke, nej, nej, jeg skal videre, nej. Nej, ikke. Ikke gør det. Nej, nej, nej. Ikke gør det, nej. Zonen, nej. Zone, zone, gå din vej. Det er den mest sørgelige intro, eller outro nogensinde. Jeg prøvede, men jeg kunne ikke. Farvel.